Halløjsa gutter og gutinder, og velkommen til Random Multiplayer Dag, og i dag der spiller vi Naruto Shinobi Ultimate Ninja Storm 3. Og det er faktisk et stort set et slåsspil, som altså, der er også en historie med, som der følger historien i selve anime-serien, eller tegnefilmserien, hvis I heller vil have, jeg siger det. Og så var der nogle andre ting, jeg gider se, men så kan jeg ikke huske det nu, så det er jo perfekt. Og bare lige for at sige det, jeg har sat det hele på engelsk. Ja, der kan tage det, at min venner, han vil have det. Fordi at, ja. Det vil han bare. Han kan bedst lide de japanske stemmer, som jeg godt nok også bedst kan lide, så yay! Og vi spiller selvfølgelig online, som I nok har regnet ud med multiplayer-delen der. Så det bliver interessant, hvordan vi klarer os, så yay. Okay, ja, ja, yes. Okay. Okay. Godt. Hvad skal vi spille? Ah, vi spiller bare en total standard kamp. Ja, vi tager bare den der. Quick match. Jeg har aldrig spillet det. Så jeg spillet online før, så det bliver interessant det her. Men i hvert fald, Naruto. Ja. Tror jeg. Det her, det bliver interessant. Jeg tror, jeg bliver ånet. Men jeg vil prøve mit bedste, så. Ja. Det er random, man, ikke? Jeg er en af det ikke. Jeg tror, jeg tager Kakashi. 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 Håber, jeg siger det rigtigt. Okay. Tobi mod Kakashi. Ja, det er vel lidt ironisk. Så, yay! Okay, jeg er klar. Jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Wow! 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 Han er over det! Sådan! Nej, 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 jeg kan ikke lide det der, jeg kan ikke lide det der, jeg kan ikke lide det der. Sådan der. Åh, vi bliver ovnet. Jeg tror, jeg er tabt. Ja. Ja, ja. Nej, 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 jeg kan ikke lide det der. Au. Au, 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 au. Sådan. Okay. Jeg må hellere komme væk, inden han... Nej, nej, nej. Wow. Au. Wow. Wow. Bop, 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 bop. Nej. Jeg bliver ovnet. Your power won't change a thing. Not one single thing. Så Tobi vandt. Yay. Eller ikke fordi jeg tabte, så er det ikke noget for mig at sige. Ja, yeah, anyway. Jeg bliver ovnet. Det er vi enige om, er vi ikke? Ja. Men det var interessant. I ved, hvad man siger, anden gang er lykkens gang, ikke? Yay. Vi prøver en ny en. Skal vi ikke? Jeg tror også, vi vil have en Tobi. Jeg synes, det vil være mere underholdende. Jeg tror, vi tager... Ham her. Sådan der. Så! Tobi mod Tobi. ja. Jeg vil vinde! Jeg bliver ånet. Jeg ved det. Der er ikke så meget at regne ud der. Det der! Au.
Bum. Au. Åh, nej. Ja, her er vi ovnet. Okay. Au. Op, okay. Au. What? Au. Oh, nej. Au. Okay. Jeg tror, jeg bliver ordnet. Au. I ved, hvad man siger. Tredje gang, lykkens gang, ikke? Et B. Gik bedre for mig. Nej, faktisk gik det værre. Men detaljer, jeg vil sige, det gik bedre. Sådan, det gik værre. Ja. Anyway. Vi prøver at finde en modstander, der måske er mit niveau, som er rimelig lavt, så der er nok ikke nogen, der er så lavt niveau, så ja. Ninja Info Kort, hvad? Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Hvad? Kan jeg ændre billedet? Men åbenbart ikke, fordi jeg ikke har nogen, så yay. Vi prøver en gang til. Så forhåbentlig, så kan jeg måske overleve lidt mere end 5 minutter. Det vil være, jeg vil i hvert fald sætte stor pris på det, personligt. Så, ja. hvem skal vi ind til at vælge? Okay, vi kunne ikke connecte. Prøv igen. Searching for season. Okay, forhåbentlig så kommer vi ind den her gang. Det var fedt nok. Okay, jeg tror, vi fandt en. Booyah! Nej! Igen? Vi prøver tredje gang! Yay! Er det ikke den samme? Ah, nej. Hvorfor ryger jeg herinde hele tiden, så? Jeg find en anden modstander. Det bliver garanteret sammen. Det skal ikke under mig. Med det HL, jeg har lige nu, så ja. Yeah. Så bliver det den samme. Nå, men prøv igen. Der må være nogen, der spiller det her online. Kom nu. Bare en. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Be ham. Seriøs. Jeg vil finde en hurtig en. Væk. Ja. Så. Det er det, ja. En meget spændende kamp, vi har her, skal I lige vide. Og jeg tror, vi finder nogen, eller hvad? Nej. Jeg tror ikke, vi finder nogen alligevel. Jeg tror, den siger, nej, okay, ja. Så, anyway, yes, vi kan også prøve det her med rank. Ja, fint nok. Forhåbentlig, så finder vi en enkelt kamp her. Det vil også være fedt nok, i hvert fald. Ja. Jeg ved det. Kom, ja, kom nu, en kamp! Yay! Kom nu! Det er, jeg tror faktisk, det meste i videoen. Okay, det meste i den her video, det er en loading-skærm. På ingenting. Jamen, så spiller vi da bare imod computeren. Skulle være sådan der? Så var det så meget multiplayer, vi fik i dag.
Godt. If you press and hold B, you can okay, yeah. Skal vi tage en tournament? Den der vel. Vi tager team, skal vi ikke? Vi tager bare en 4-1. Normal. Det er ikke særlig god, så normal, det vil være hårdt nok. Ja, det er fint, det er fint. Hold op med at forklare mig ting. Det var godt. Okay, jeg tror, vi vil have Kakashi. Og... han kan få Naruto med. Og... så... Sakura, som hun hedder, tror jeg. Den der. Så... den her navn, jeg ikke kan udtale. Ej, jeg tror, I vil have ham her. Guy, ja, okay, ham kan jeg faktisk udtale. Ja, han får ham med, selvfølgelig. Hvad hedder hun indtaget? Er det ikke Tintin, tror jeg? Tintin? Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Hun bliver guard også. Så tror jeg, vi vil have ham her. Yep. Og så gider vi sidst, men ikke mindst, den onde gut her. Hvem kan han få med som hjælpekammerater? Må vi ikke ham her? Så skal! Så selv det vil måske være. Ja. Tøbi. Åh, Tøbi. Ah, okay, det. Nej. Fy. Må ikke. Så. Ham her. Godt. Vi vil vinde. Okay, vi tager ham en random. Ja, okay. Den her gang, så vil vi prøve at klare os lidt mere end 5 minutter. Forhåbentlig vil vi vinde den her gang. Det vil faktisk være rimelig fedt også. Kakashi mod Guy. Hvem vil vinde? Da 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 da. Let the battle begin. Ja, op. Jeg kan ikke lide den der. Nej. Sådan der. Okay. Det er op. Wow. Nej. Jeg kan ikke lide det der. Au. Au. Sådan. Det var med nød og næppe det der. Åh, nej. Nej, Guy. Guy. Hvor bliver han af? Jeg kan ikke lide det her. Sådan. Sorry, Guy. I'm the one who will win this match. Sådan, vi klarede det. Booyah. Ja, yes. Det er det vel. Oh yeah, yes. Vi klarer os faktisk. Jeg fejler med at snakke, så yay. Vi klarer os faktisk i en kamp. Okay, jeg fejler fuldstændig lige her, så. Ja, jeg gider ikke engang prøve lige nu. Jeg tror det er det maskeret. Okay, det var ikke ham. Det var ikke noget maskeret, mand. Maskeret. Ja. Jeg kalder ham bare Tøbi. Det er meget nemmere. Og så Danzo imod Kakashi. Så, yay. Vi vinder selvfølgelig. Det er jo logisk.
Okay, jeg tror ikke så, det vil virke, men sådan der! Og det kunne vi gøre igen. Tredje gang, lykkens gang. Og vi vandt. I also have a few things I need to protect as a ninja. Okay, det var lidt nemmere kamp end jeg havde håbet. Men vi klarer os godt, så yay. Yes. Men for film vi vandt den kamp hurtigt indtaget. Det var sådan lidt yay, vel. Ja, men jeg tror så også, jeg vil afslutte for den her gang, så jeg håber ligesom, I har nydt den her video med Naruto Shinobi Ultimate Ninja Storm 3. Vi vandt. Men hvis jeg har nydt den her film, så husk at skrive en, jeg føler mig sagt lige nu. Hvis I kunne lide den her film, så husk at trykke på ledeknappen. Hvis I gerne vil følge min film, så husk at trykke på abonnere-knappen. Og det var bare det, så ja, jeg fejlede med at sange den her episode, og det beklager jeg selvfølgelig. Så ja, ses næste gang alle sammen, og farvel.